Hej alle sammen og rigtig hjerteligt velkommen til den her video. I dag så vil jeg lave en video, hvor jeg sidder et helt andet sted. I kan jo se, hvor jeg sidder hen. Forresten så sidder jeg på banegården, fordi at i dag skal jeg som noget nyt til Fredericia med min veninde. Og men hun skal lige til fysioterapeut, før at vi kan tage afsted. Og yes, vi skal hjem til min venindes far. Så ja, det er dejligt. Der sker noget nyt. Men i hvert fald vil jeg sige, at det bliver en lidt anderledes video, fordi at jeg filmer ikke på hele togturen. Og så vil jeg bare sige, at jeg klarer det meste ved at sidde. Eller så plejer jeg normalt bare at rejse mig op og gå. Og så vil jeg sige, at nu skal jeg i hvert fald lige have mig en smøg. Og så siger vi jo i hvert fald, at jeg ryger. Og det kommer der også en video på, op på et tidspunkt. Men i hvert fald vil jeg sige, at i dag skal jeg til Fredericia. Og det glæder jeg mig sådan set meget til. Og yes. Men vi ses i hvert fald. Og så må I have det som solen. Og så må I sige, hvis der er et eller andet. Eller så må I skrive en kommentar. Eller komme med spørgsmål. Og så kan I også bare følge mine sociale medier, som kommer i videoen lige herinde. Og så er der ikke andet tilbage at sige, at vi forhåbentlig bare snart ses igen i min næste video. Forhåbentlig, så ses vi. Kan I have det som solen. Vi ser brand godt ud. Hej hej.